sådan med lidt mærkelig følelse, jeg står her lige nu. Fordi på den ene side er jeg jo fantastisk stolt over at have fået den her pris. Folk, der har stemt på mig. På den anden side set, så synes jeg ikke, jeg har siddet deroppe og kigget på alle de her op. Jeg har siddet og kigget rundt her, hvad jeg kan se. Det her kan man ikke lave til en konkurrence, synes jeg ikke. Vi snakker om så mange. Vi snakker om 125 år, forskellige epoker. Vi har en hel masse, som ikke er her mere, som er repræsenteret af familier, børn, børnebørn, endda oldebørn, som var næsten før tv'et kom til. Vi har nogen, som jeg kan huske tilbage på, da jeg var dreng og ung. Jeg sidder og set Ole Olsen køre, jeg ved ikke hvor mange lørdage, Lene Køben. Jeg kan huske Jesper Tørring vandt i EM i 70'erne også i højdespring. Jeg kan huske så mange sportsfolk, der går gennem min hjerne. Jeg begyndte på et tidspunkt i 90'erne, på grund af Anja Andersen og company, indimellem at tilvælge damehåndbold i stedet for herrefodbold. Det kræver alligevel det. Selvfølgelig de 7 repræsentanter her er jo helt fantastisk, hvad de har stået for, men også mange af andre. Og jeg vil ikke begynde at nævne flere, fordi det er simpelthen så svært. Tom Christensen, jeg vil sige til Karoline, det er lidt ærgerligt, at hvis du var født 25 år før, så havde jeg ikke skulle holde med Bjørn Borg i 70'erne. Fordi det var ligesom, vi havde ikke nogen danskere, så må vi holde med en svensker. Og så helt op til min egen sportsgren, med de mange dygtige fodboldspillere, jeg har spillet med. Og her må jeg selvfølgelig sige specielt tak, Peter, min egen specielle top 5 inden for det, hvad jeg kan huske af dansk fodbold. Peter på mål, Morten Olsen nede bagi, Allan Simonsen på midtbanen, min bror Brian, og så Preben Elkjær. Fantastisk. Det eneste, jeg så vil sige bare her til sidst, det er, at selvom jeg ikke ønsker at se det her som en konkurrence, fordi der er så mange, der burde stå her sammen med mig, så vil jeg sige, at hvis I er herinde i de forskellige sportsgrene, hvis I er fuldt og nyt mig og mine kollegaer lige så meget, som jeg har nyt jer, så kan jeg først være rigtig stolt. Tusind tak.